hedder Preben Olsen og er godsforvalter her på Bastens Gods. Vi driver 800 hektar agerjord, og vi har noget skov og noget udlangshus. Jamen det har været en lang proces, for vi har arbejdet på alles muligheder. Levere korn i høst eller holde det hjemme. Og efter mange regnestykker, så er vi kommet hertil nu. At vi mener, at vi har en stor fleksibilitet på at kunne høste i alt slags vejr nu. Og vi har fleksibilitet, hvor vi vil handle vores korn hen. Det var det, der gjorde udfaldet til at købe eller bygge siloer. Dankorn har været meget behjælpelige med alle de regnestykker og forklaringer, der skulle til. De gamle siloer har udlevet deres pligt. Det er et anlæg, man pillede ned for 30 år siden brugt. Og så stod her 30 år, så det kan ikke mere. Det var enten eller. Enten så skulle vi levere korn i høst eller bygge. Jamen, vi arbejdede længe på en model om at bygge 4 store siloer med samme kapacitet som det, vi har lavet nu. Men så efter nogle overvejelser, så byggede vi 6 siloer for at have større fleksibilitet på vores markplan. Det vil sige, at nu kan vi have flere fremavlstyper og flere arter. Det er klart, at vi kan dele mere op, da vi ikke leverer svinefoder eller grisefoder til egen produktion. Så har vi behov for at have nogle forskellige arter i siloerne. Så det var grunden til det, at bygge 6 i stedet for 4. Vi havde lidt udfordringer med placeringen her, og det skyldes, at vi startede med at lægge siloerne i vinkel. Og det ville brandmyndigheden ikke give bygtilladelse til. Og så vendte vi rundt, så byggede vi ud over skråningen og byggede, jeg kan ikke huske, kubikmeter sand ind mere, men det var mange. Så den sidste silo, den står 5 meter op over nogle gamle terræn. Vi har valgt at male siloerne grønne, fordi det var i bund og grund David Kaufmanns krav til det her projekt. Vi kan ikke, vi skal lave noget, der er æstetisk pænt, og vi kan godt have noget, der falder pænt ind i naturen. Men han sagde, at vi kan ikke bygge så stort et projekt, uden at bygge det flot. De har taget sig hele processen her. Lige fra det eneste, jeg selv har sat mig af, det er bygtilladelserne. Resten har Sukop lavet for mig. De ville jo gerne tidlig i gang, for at være sikre på, at vi kunne være færdige til høsten. Men ved at vi kom i gang allerede i 1. november, det gjorde, at de kunne sige til mig, at vi lover det færdigt 1. juni. Så vi har masser af tid til afprøvning og test. Det har været skønt at vide, at vi var helt sikre på, at vi havde færdigt til høsten. Jeg har haft en meget stor, fantastisk oplevelse med at arbejde sammen med Dankorn. De aftaler, vi har lavet, de har holdt til punkt og prik. Så meget positiv oplevelse.